Hej og velkommen til. I dag der skal vi ind og spille med den her nye starterpack, som er kommet. Og det er en af de pænere slagsen, også selvom det i princippet er lidt et redesign af et andet skin, så det alligevel er lidt om. Jeg er ikke det originale ARK skin, fordi jeg synes det var lidt for... Det er ikke lige så meget. Det kan jeg faktisk bedre lide. Og man får skinnet, man får en sådan pickaxe, som bare en hånd, og så får man de her vinger, som dem har jeg ikke lige taget på, fordi... Ja, I kan nok godt gætte hvorfor. De fylder hele skærmen. Det magter jeg ikke lige, så dem har jeg taget af. Men vi skal nok spille lidt med det. Forvent, det går godt i dag. Nej. Jeg har været lidt svimmel i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Lidt sådan... Jeg er ikke syg eller noget, men jeg... lidt, når jeg rejser mig op, så gør jeg sådan... Ja, jeg er lidt svimmel. Så ja. Vi må se, hvordan det går. Jeg forestiller min refleks, at jeg kan sige lige så god i dag. Men ja, det er også lige meget. Det handler ikke altid om at vinde. Det handler om at være med. Og det er nemt at være med i Fortnite. Man er 1 ud af 100. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Lad os bare komme i gang. Det var langt, at den gule cube kommet. Den er stoppet hernede. Men det er det, jeg se. Fordi jeg spillede lidt, det var så bare lidt Team Rumble, og så jeg spillede lidt med nogle, jeg ikke gad optage med. Hvor jeg så, at den her cube, den blev holdt oppe af den der, det med sådan en stråle, og så svævede den. Men nu er den kommet på jorden igen. Og blokerer regn. Spændende. Og jeg har en dårlig landing, for jeg kigger på cubes. Men hvad tror jeg det kommer til at ske med, med de cubes der? Fordi de er på vej mod midten, virker det som om. Og der er nogen, der siger, at inden den her update er slut... Hvor fanden skal den hen? Herovre måske? Nå. Inden næste update, som er i næste uge engang, sådan som jeg har hørt, der skulle næsten alle cubes være ind omkring midten. Ikke helt inde i midten, men deromkring. Vil godt kunne betyde, at der måske kommer til at ske et eller andet i næste update. Jeg håber, at de som samles derinde, så måske laver sådan en POI af cubes. Så det vil måske ikke give nogen mening. Men det vil være nice nok, bare at der kommer noget nyt på en eller anden måde. Den eneste cube, jeg ikke har rykket sig, det er den blå. Den er vist stadig dernede, hvor den altid har været. Jeg synes faktisk, det her skin, det er okay. De her starterpacks, de pakker så pæne. Min yndlings starterpack indtil videre, det har været den der... sådan en mand i sådan et... sådan helt sort og sådan en maske på. Hvor man fik en pickaxe med til ham, tror jeg. Sådan en orange en. Jeg kan huske, hvad den hedder. Men han var der for nogle sæsoner siden, tror jeg. Måske sådan 4 eller sådan noget. Jeg kan gøre han shotgun. Er han da øver sig edit, eller? Næh, der er noget. Han er stadig der. Hvad er det, han... Ja, hvad vil vi øve os til? Det ligner det lidt. Nu har vi busken, tror jeg. Nej, der er den ikke engang. Ja. Det forstår jeg ikke så meget. Ej, jeg elsker harpuner. De kan altså noget. Det synes jeg, de kan. Jeg er stor fan af, og dem har jeg virkelig savnet. Så det er dejligt, de er tilbage. Det gør også, at man gider at fiske igen. Man magte jo ikke at fiske før. Ja, det er nok nogen, der gjorde. Det gjorde jeg godt nok ikke. Det tog alt for lang tid. Puha, det er ikke kønt det her gang, ikke? Jeg tænker, hvis den sidste cirkel var inde i sådan noget her. Det må næsten være sket for nogen. Det var ligesom at fight ind i Tiltetown med zombier. Det lyder voldsomt. Bare tanken. Det er det. Man må ikke komme til at ske på et eller andet tidspunkt. For mig også. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker her. To be honest. Jeg ved, jeg vil meget gerne have den der. Men det er godt, det får jeg nok ikke. Men det var ham, der havde den. Nope, det var det ikke. Wait, har det altid været 5 i en lille charge shotgun? Det er da nyt, er det ikke? Okay. Wait, hvor er den henne? Den er væk, eller hvad? Når de slukker? Ah! Okay, giver god mening. I did not know that.
Der ved jeg ikke, hvad hun regner med, der vil ske. Not gonna lie. Well, min high ground, I guess. Ah, oh, fuck. We are going up. Så jeg ved ikke, hvor højt jeg kommer på det her. Åh, jo lidt gør jeg da. Nej! Fucking assassin ellers. Fortjent. Oh fuck. Det var en ninja det, det er sådan en total Assassin's Creed. Fan. Kæmpe fan faktisk. Fik ikke alle masken dog. Ej, jeg synes, jeg får ham der på vejen ned. Det havde så været fedt. Fucking... Ja, der følte mig sgu lidt som sådan en assassin. Det må jeg indrømme. Altså, det... Ja, super. Ej, jeg var bare kæmpe. Ej, altså, jeg tror, jeg ikke fik et kill for ham der. Fuck, det kunne være nice. Bare... Okay, det vil... Hvis jeg får muligheden for, at det er sådan en endzone til sidst med sådan noget der. Ej, det... Jeg skal have en fisk med. Nej, du skal sende mig op også. Og... Ej, det var... Ej, det var nice. super. Ja. Godt, at den er faktisk glad for, at de har den her, fordi jeg er stadig, det kan jeg stadig godt mærke, bare når jeg sådan bevæger mig. Jeg er svimmel. Så det er godt, vi lige har et win, så nu gør det ikke noget, at jeg fucker alt op. Så det er godt. Ej, prøv at tænke, hvis det havde været hunting rifles, eller bare en normal sniper, som ikke er den der sætter ild til alt. Bare helt vildt højt op sådan der, tag ingen forhold, men bare hop og ned i hovedet på hende, så lige no-scope af. Øj, det ville kunne noget. Der er nogen, der siger, at der er en chance for hunting rifles at komme tilbage i løbet af sæsonen. Som man så kan craft på en eller anden måde. Jeg håber rigtig meget, at det bliver en ting. Rigtig meget. Hvorfor er hendes sko lime? Eller grøn? Lime grøn? Ja, det er vel lime grøn. Nej, det er ikke lime grøn. Det er sådan... Jo, det er sådan... Det er ikke en skrigende lime grøn, men det er sådan lidt lime grøn. Når resten af hende er sort og gul og orange. Altså, det giver jo ingen mening. Hvorfor skal den lige pludselig være rød? Ikke rød. Lime. Det er fordi jeg svømmer, men det kan jeg ikke lide. Okay, det var faktisk smart. Han har pænt meget sådan noget, han er ikke slukkelight, så man kan da... Men det, okay, det er faktisk sjovt, det vidste jeg ikke, der var en ting. Prediction. Jeg får lov til at komme væk, det er lidt træls. Så skyder den ikke, det er selvfølgelig træls. Og kun har fået Mario imellem. Åh, okay, hun har en guld. Ej, hvor er jeg simpelthen lov til at slippe væk, mens hun var i båden der. Ja, altså... Ej, det er jo lidt, at jeg tog en ace, der ramte, fordi det var faktisk en god prediction, synes jeg. Jeg kan ikke rigtig bestemme mig, hvilken shotgun jeg skal bruge, fordi jeg brokker mig faktisk tit over, at pumpen, den gør mega meget damage, ikke? Men den, jeg synes bare tit, den ikke skyder. Og det synes jeg er lidt træls, hvor den der, hvad hedder den, lever action, den skyder altid, men der er bare tit, den ikke gør noget damage overhovedet, hører jeg. Men så er det chargen, den er sådan en mellemting, den kan jeg egentlig godt lide nogle gange, men, ja. Nå, okay, jeg vil her med fall damage. Og det kan jeg også se, der var jeg heller ikke højt nok op. Det var fint nok, det der. Det tager vi med.
Dang it. Au, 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 au. Sluk light. Stop. Yep. Han skal hurtigere væk end det der, for det er 10 sekunder, så er man fugt. Fortjent? Nej. Har vi det med? Ja. Yeah. Perfekten. Au. Nu får han altid en first try. Det kan jeg lige. Ah, fuck. Jeg slog light. Ah! Don't do it, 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 don't do it. Jeg vil sådan begynde med at double jump, eller auto glide. Det synes jeg er lidt træls. Så ved jeg godt, hvad den gør. Jeg tror ikke den ene, jeg tror den ene har, ikke har nogen mats. Nej! Fuck. Ja, han har taget helt op i ham der. Ej, okay. Hvorfor jeg ikke kan få den til at lykkes med det? Ej. Wait, vandt han så? Eller er det fedt? Er der en mere? Okay. Der var der 4, så kan der 2. Nå. Eller er det ham? Nej, det var en. Okay, jeg troede kun der var 3. Eller mig og 2 andre. Hvad skal jeg prøve? Det kan også være, det var, jeg kommer til at klikke igen ved en fejl, og den så bare redefløjer. Men det fucker mig lidt, synes jeg. For det er ikke meningen, at gøre det. Not so sneaky. I tænker sikkert, hvad laver jeg her? Jeg så en video på Twitter, at der var en af cubesne, der skulle få et barn. Eller det lignede det i hvert fald. Og så troede jeg, det var her. For der stod ikke noget, i tweetet. Det lignede bare i de områder. Jeg troede, det var mestigt, men jeg kan se nu, det er det ikke. Så jeg har uden grund egentlig. Princippet. Jeg synes godt, den kunne ramme. Okay. Det er også fedt, bare lige B1 korset på hele vejen her. Det er super. Total skill-based matchmaking. Det er jeg stor fan. Det er jeg altså. Men hvor fanden er det så, baby? Kevin har fået baby. Det kunne være hvor som helst. Wait a minute. Det er jo det de gjorde. De parrede sig. Meget mystisk måde at passe på. Og så er det bare kom mini-Kevinder. Ej, og der er nogen, der er allerede blevet stor. Det giver faktisk god mening, at det her er ikke noget Misty. Nu vil jeg lige tænke om. Jeg kan B-hop på. Spændende, spændende, spændende. Hvad det kommer til at betyde. Nogen vil sige, at det var en fejl. Andre vil sige, at det var helt kalkuleret. Der var lige lidt længere ned, end jeg regnede med. Okay. Hvorfor er det, jeg finder så mange lille shotguns? Holy shit. Ja, det er den tredje, jeg finder det der. Hvor jeg går ind til den. Jeg ikke skilder med. Hvad er der den her? Jeg får lige bygge her, det er rigtigt. Jeg er nødt til at skulle skyde min shotgun igen, men nu har skudt så mange kød. Ja, det er farligt at gå derind til sidst. Jeg glemmer altid, at man ikke kan bygge. Ja,
ved I hvad? Jeg faktisk droppet lidt efter, så det er lidt der var nogen. Vi holder på den. Jeg kan godt mærke. Jeg skal ned og ligge. Jeg ved ikke, hvad det er med mig. Jeg ved ikke... jeg tror ikke, jeg... Nej, jeg har ikke feber eller noget. Jeg bare mærker sådan, når jeg er sådan... Det er så... Jeg er sådan lidt svimmel. Når jeg bevæger mig at kigge rundt. Det... Ja. Det må ikke det over i morgen, når jeg får lidt søvn. Det gør det hjælper på det. Men ja. Ganske fint skin, synes jeg. Vingerne igen, dem har jeg så ikke lige prøvet, men de virker altså lidt voldsomt. Så det gider jeg ikke lige. Men ja. Det kan jeg sådan også... Altså... Det er nok mest skinnet, jeg har købt. Og så fordi V-boksen, det er jo billig V-boks et eller andet sted. Og pludselig man får... Eller ikke billig. Er det ikke en normal pris næsten? Og så får man et gratis skin med... Ja. Yeah. Det er jo fint nok, tænker jeg. Men ja. Hvis du kunne lide videoen, så vil jeg gerne like. Abonner på kanalen. Og så kan jeg så pris på. Og så må han have en god dag. Bye bye.